Kan man pakke et tog ind og få det til at ligne et gigantisk marcipanbrød på jul? Ja, for det gør de faktisk i Struer, og billetten den koster ikke andet end en generøs handling. Og den 21.12. kan det at være sød mod andre veksles til en togbillet hjem for mere end 300 studerende, der kommer gratis hjem fra perron 26 på Københavns Hovedbanegård, til familien i provinsen, hvoraf nogen skal i retning mod Syddanmark. Vi lever af, at folk giver hinanden gaver, og derfor vil vi gerne give lidt igen. Og vi ved, at der er rigtig mange studerende, der har svært ved at betale billetten hjem til jul. Lærke Wang er en af de studerende, der har sikret sig billet til Anton Bergs Juleekspres. Hun læser til daglig på Københavns Universitet og skal hjem til familien i Aalborg. Ja, jeg tænker, det er rigtig fedt. For det første sparer de 600 kroner, det ellers ville koste at tage turen hjem. Og så bliver der sådan en helt vildt hyggelig tur. Det er i øvrigt første gang, at Anton Berg sender et juletog afsted, og det er faktisk også første gang, der vil køre et Arriva-tog ind på Københavns Hovedbanegård. For juletoget har fået hjælp til transporten af Arriva. Billetten er dog ikke helt gratis, og her kommer forklaringen så. De studerende skal nemlig betale med en generøs handling undervejs i toget, og også meget gerne efterfølgende, og de skal fortælle, hvilken handling, allerede når de bestiller billetten på Facebook. Vi ved, at de unge er dem, der reagerer mest positivt over for generøsitet, og det er også dem, der er bedst til at være generøs over for folk, de kender i forvejen. Og vi ønsker at starte en generøsitetsbølge netop ved at hjælpe de unge her til jul. Anton Bergs Juleekspres bliver ikke den hurtigste, men med garanti den hyggeligste måde at komme hjem til jul på.